Hej og velkommen til min YouTube-kanal, som hedder Strikkedreng. På den her kanal, der vil jeg lære dig at strikke helt fra bunden. Jeg hedder Marius, og jeg har cirka strikket 2 år. Der er nogle ting, man skal lære, når man skal i gang med at strikke. I denne video har jeg tænkt mig at give et hurtigt overblik over, hvordan man gør og hvad man har brug for. For at komme i gang med at strikke, skal du bruge nogle enkle ting. Du skal bruge et par strikkepinde og en nøgle garn. I min næste video fortæller jeg mere om, hvad der er godt at starte med, og hvor man kan skaffe den. Karklud er et rigtig godt første projekt, så nu vil jeg tage dig kort med i hele processen fra start til slut, så du har en idé om, hvad du skal lære. Først slår man masker op. Det er sådan, man starter et hvert strikkeprojekt, og det vil jeg vise dig præcis, hvordan man gør i en kommende video. Når maskerne er slået op, så kan du gå i gang med at strikke. Den strikketeknik, jeg bruger her, hedder at strikke ret. Der findes mange andre strikkemetoder, men det er den her, jeg kommer til at lære af de kommende videoer, fordi det er den, jeg synes er nemmest. Når du har strikket alle maskerne fra den ene pind til den anden, så tager du bare og skifter rundt på pindene og strikker forfra. Når vi har nået den sidste pind, så skal vi have lavet en aflukning. Og så skal vi have syet enderne ind, så det ikke travler op. Så skal jeg bare lige have klippet enderne af. Sådan gør det. Jeg håber, I fik noget ud af videoen, og jeg håber også, at I vil lære at strikke med mig de kommende videoer. I den næste video har jeg tænkt mig at fortælle noget mere om, hvilke materialer I skal bruge for at komme godt i gang. Like og subscribe, så du ikke kan glip af noget, og så hjælper du mig også med at få lidt lommepenge. Hvis du har noget feedback, så må du meget gerne skrive noget i kommentarfeltet. Vi ses i næste video.